Den kører. Det sidste sæt. Sidste sæt, sidste øvelse. Jeg er færdig, som forsanger i dag. Du er færdig, når jeg siger, at du er færdig. Så sætter du fødderne godt i gulvet, og så kører vi. Piece of cake. Er du tilfreds, chef? Ja, det er 25 kilo hver hånd. Det er sidste opvarmningssæt i dag, ja. Ja, det er meget fint det her. Hvor mange har du tilbage? To. Du siger fire. Tre til. To. En til. Ja tak. Sådan.